Hvad er forskellen på Nutella og Pamela Andersen? Nutellas nødder er ægte. Nutella Joyride er på Kongens Nytorv fredag og lørdag fra 23 til 02. Vi giver den fuld gas med DJ, smukke værter, giveaways, masser af snacks og meget mere. Nutella Joyride på Kongens Nytorv. Tjek det. Nutella. Joyful Living.